Jeg vil unboxe en Prismatics. Det her er sådan en text sticker collection. Jeg har købt, den, fordi jeg rigtig godt kan lide Glaceon, og jeg virkelig håber og beder på at få nogle Eevees herinde. Det er jo ingen hemmelighed, at min Pokémon-samling kun nu består af Eevees og Eevees udviklinger. Så måske nogle få starter Pokémoner som Pikachu og Charizard og sådan nogle ting. Eller Charmander. Men altså, kan jeg få en Eevee? Jeg håber det. Kan I ikke lige krydse fingre? For jeg har faktisk ikke været særlig heldig. Jeg har praktisk talt ikke fået nogen Eevee'er i nogen af mine unboxing videoer her. Prismatic. Hvad har vi mere? En til Prismatic. Har jeg ikke åbnet den her? Jeg tror, jeg har åbnet den her før. Klistermærker. Jeg synes, de er så fine. Og så er der promokortet her. Glaceon. Nå. Der er 3 pakker. Er I klar? Okay, er I klar? Så går vi i gang. Kom så, Eevee. Mange trænerkort. Jeg føler, at jeg tager mange kort i gangen. Hold op, hvor der mange trænerkort. Det er en Sylveon. Det er en udvikling. Livian. Flareon. Okay, 3 flotte udviklinger. Jeg ved ikke, om det var noget pull. Okay, kom så. Hvis den skal være der. Den skal være der. Er I klar? Vand. Træner, den fik jeg da også lige før. Hvor er Eevee? Jeg elsker Eevee. Jeg synes, hun er så sød. Trænerkort. Okay, indtil videre har jeg fået forskellige, men come on. Hvad var det for et... Den var der. Nej, det var ikke den samme. Jeg troede lige, det var den samme som... Jeg troede lige, de var de samme, men det var de ikke. Som promokortet. Okay, last pack, love. Kom så. Hvorfor kan jeg ikke bedst lide Eevee? Prøv lige at se. Hun er så sød. Og jeg synes jo, hun er en hund, og jeg ved det faktisk ikke. Okay, fire. Okay, kom så med det. Hvor er du, Eevee? Eller et godt pull. Jeg ved ikke engang, kan man få nogle rigtig gode pulls? Det kan man. Der var der slet ikke nogen. Jeg så det. Livian. Okay, jeg har fået... det er ikke helt den samme. Den ene er en reverse, og den anden er en... Lad os lige se, hvad for nogle... Hvorfor kan jeg ikke få Eevee? Altså, her er de pulls, jeg har fået. Eller der sagt, ikke engang nogen. Der var ikke noget godt pull i det her. Men det er Eevees udviklinger, jeg fik der. Og så promokortet. Ja. Jeg ved ikke. Jo. Hvorfor er det, at... Det er den, vi kan finde hende overhovedet. Er hun der slet ikke? Hun er her slet ikke. Hvor er Eevee? Eevee mus. Nej. Jeg er glad for dem, jeg har fået, og de skal helt klart ind i min samling af Eevee og Eevees udviklinger. Nå, jamen altså tak, fordi I så med på, at jeg prøvede igen at åbne Prismatic og få Eevee, men endnu en gang failede fuldstændig, men fik en masse udviklinger. Tak fordi I så med. Giv mig lige verdens største like. Husk at gå ind og abonnere på den her kanal. Shiny Nadia Hvidt. Jeg håber jo, det her det bliver mega fedt. Og hvis I ikke vidste, så er jeg jo en af content creatorerne, der kommer til Family Evolution Universe nede i Næstved den sidste weekend i september, hvor I kan møde mig og mine piger, hvor vi kommer til at gå rundt, og skal jeg ikke også måske på noget kartshow og lige så kigge? Jo, det skal jeg vist nok. Og jeg har også købt billet til Nordic Card Show, som er i Roskilde den første weekend i oktober, hvor der kommer jeg om lørdagen, og jeg glæder mig vanvittigt meget, så I kan altså godt lige giddy op og komme hen og sige hej. Så husk det,
Og så ses vi bare næste gang. Hej hej. Peace